til at se en kirkesammenhæng, så skal der sådan set også være en mening med det, og det er der også. Fordi, I ved, når man går til gudstjenester eller andre ting, så samtidig får man noget med sig, samtidig så er det ikke så meget, samtidig bliver man ophidset, samtidig bliver man glad, og ved gudstjenester, så kan man bare sidde og meditere måske, eller også får man fuldstændig tom hjem. Det er også sket. Men nu vil Bjørn så prøve at finde og vise os og sig selv, hvad han kan få ud af den her gudstjeneste. Hej. Hej. Så vil du have
Gracias.